Jeg har sådan en palet med af forskellige af de kendte mennesker, som vi har i Danmark, som jeg har parodieret. Ja, kan man møde Johannes Møllehave for eksempel? Ja, og det kan man. Interessant. Faktisk, så kan man møde Johannes Møllehave og Thomas Blachman, for fanden, og det er skide godt, sammen med Ole Henriksen, I love it, i et meget specielt nummer, hvor de faktisk er bærer en lagkage. Ja. Det er en kopi, en klon, et alternativ til et program, som kører. Jeg kan ikke sige, hvad det originale program hedder, for det må jeg sikkert ikke, men vores program hedder... Altså Bagedysten? Det hedder Mesterkok, ja, som er kok staves med CK, og, som er en, der bliver bagt en lagkage, kan jeg sige, sammen med en kok, og så er de gæstekokke. Jamen, der er jo en hel der er en symfoni af mesterkok i det danske land. Lige præcis, ja. Og så har jeg faktisk, det er noget af det sjove, jeg har, det er, fordi jeg har altid fået, at jeg kan parodiere kvinder. Det har vi fundet et godt bud på, at vise, hvor dårlig jeg i virkeligheden er til det. Det er svært at forklare i radioen. Ja, men så giv det et skud. Hvis du skal parodiere en dame, hvem er det så? Jamen, jeg kan ikke parodiere dame. Det eneste, jeg kan parodiere, det er at Birthe Rønn Hornbæk. Hun siger heller ikke så meget. Præcis. Og så vil jeg tro, at sådan, hvis man gjorde det, så vil man... Jeg kan ikke, men så vil man kunne lave sådan en som har sådan en maskulin stemme, Margrethe Vestergaard og så videre, sådan en... som har det der lidt maskuline gener i sig, ikke? Men ellers så er det jo de her sådan, mænd, som jeg sådan mest begår mig i.